Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Unvaulted igen, og det er altså stadig kun i duo. Jeg havde lidt håb på, at det kom i squad, så vi kunne spille det nogle flere. Det er det så kun duo. Så jeg spillede det med Billy, og det er altså et konge game mode. Bare siden i går, der er der kommet minigun, og der er kommet klingers, og den der heavy shotgun, og der er meget andet. Alle mulige grapplerne var der vist heller ikke før. Altså, jeg tror næsten, de har tilføjet alle våben lige på nær guided missil. Og jeg ved ikke, om der er andet. Jeg tror måske, det er det. Jeg ved det ikke. Nå, det er også lige meget. Konge game mode. Jeg er virkelig ked af det, fordi det her det er den sidste video, som der sådan, jeg rigtig lige har optaget lige for nu. Så skal jeg på ferie. Når I ser den her video, så er jeg faktisk på ferie. Så de næste videoer, der kommer sådan i løbet af ugen, det er pre-recorded videoer. Så ja, det er lidt ærgerligt. Jeg havde lidt håbet, at jeg kunne spille det her noget mere. Men det kan jeg altså ikke. Yeah. I wonder if it will come back. Hvad står i den? Det er fordi, jeg har et wonder skin på. Nej, skyd mig. Vi går i gang nu. Så ja, hvis jeg kan lide videoen, smid en like og abonner på kanalen. Ja, lad os komme i gang. Hvorfor sagde jeg det? Ja. Let's go. Det passer perfekt. Altså, det er jo... Den er jo lavet til wonder, den her. Det er meant to be. Ja, det er det altså. Lige perfekt i farverne. Jeg ved ikke, hvad du laver med julepickaxe der, men det må du ikke så langt. Ja, true. Jeg har ikke lige nogen, der passer sådan rigtig godt til, så ser vi den her. Klinger og stemmer har jeg slet ikke opdaget. De var der ikke i går. Nej, var det? Jeg fik dem i hvert fald ikke. Og der var nogen, der kastede dem. Jeg tror, de er blevet addet. Ej, der er suppressed SMG. Den er har faktisk... Har du et ekstra våben til mig, som ikke er en sniper? Ja, en infantry. Og lige så jeg kan gøre noget. En, hvad for en den der? Den her. Den er dog også i det normale. Men tror jeg, det var den. Men ikke på samme måde. Det var jo kun sådan en vault-våben. Ja. Jo, ja, man kan stadig godt få den nu, tror jeg. Ved henchmans. Se, jeg har bedre sammen. Hvordan laver jeg? Ja, godt. Skide godt. Åh, jeg har lige født. Pew! Nå, han spæs. Skyd dig i hovedet. Jeg vil have ham. Crossbow too strong. Den er altså lidt sjov. Han er fucking dårlig. Skader den ikke vildt meget. Skader 177 i hovedet. Jeg har cracket den. Og jeg klikker. Ja. Jeg klikker, de var der i hvert fald i går. Thermal. Okay, der kom alle mulige våben til. Ej, hvor fedt. Ej, det kan jeg godt lide. Very nice. Og som thermal lort, men altså. Jeg har ikke brugt noget meget, faktisk. Nå, ja. Jeg skulle på. Jeg var den skub days bitch sådan en gang. Ja. Han døde. Hvorfor er der ikke nogen, der har noget liv? Godt spørgsmål. One tap, big, big pump. Okay, der kom den. Okay, så det er bare... Har du grappler? Ja. Og en lille pistol. En lille skubpistol. Og skubbet vold. Okay, alle våben med nu. Okay, what? Den har meget... jeg ved ikke, hvad sådan hedder. Den skyder højt, når man skyder. Nå, ja. Sniped igen vinduet. Nej, lort. Det er altså ikke, den her over her lige. Og der er en thermal. Nice. Ja. Nej, en fusk god tid. Chart her. 220 og minigun. Ej, en mini... Kom, hvad der er, søster. Men fik du dem? Ja. Nice. Ja, det kommer lidt... Nej, vi er ikke langt på zonen, skal vi gøre. Nej. Åh, sådan boost du... okay. Lidt good old busk. Ja. Ikke noget healing eller hvad? Var det bare... Nej, men så stadig kun der for sløb, så chok. Der er vel ikke andre form for healing? Jo, men jeg synes, der var vildt meget sløb og chok i vores sidste game. Ja, men nu er der så kommet flere våben og sådan items. Ja, det kan godt være, de tager plads. Fuck, okay. Ja, der mangler... Er der noget rigtigt at... Sådan noget sløb med det. Og der er også heavy shotgun. Ja. Heavy shotgun? Jeg tror bare, de har tilføjet alt. Måske. Jeg ved, om guided missil er der så også. Ej, jeg tror ikke, den var ret fucking god. Jeg så det sygeste, altså en virkelig 200 IQ-klip på Twitter i går. Hun der sådan sad og spillede sådan noget, en turnering eller sådan noget. Så laver han sådan, hvor han ligesom skal launch, hvor han editer flår, sådan taget ovenover ham. Så kaster han en decoy-granat på launchpaddet. Så det ligner, at han launcher, og så ham der sådan står og skyder på ham. Han står bare ved med at skyde efter det, ham der launcher, og så går han så lige ud væk og sniper ham. Så en decoy kan launch. Ja. What the fuck? Det er altså... Det er fucking smart.
Hej. Det er en, du bare hopper ind, mand. Ja, ja, ja. I'm no pussy. No pussy. Nå, no. Nå, den flyver vi herovre, så sidder sikkert en over i marken. Ja. Har han kun den der? Du får klæde over ham. Jeg ved ikke, hvad han lavede. Død. Nice. Ej, okay. Hvor fanden er de sidste? Ja, den er så vildt dårlig, den der. Ja, meget. Er den? Hvor ned? Næ. Og helt... Oh, what? Det er der nede en. Den får jeg... Jeg ved ikke, hvor hvorfor fanden er den helt her? Okay. Voldsomt. Der er en masse muskel, som den er der. Hvad laver du? Jeg holder bare fest. Okay. Bamboo! Det vil jeg gerne. Wait, okay. Nej, det er han var ikke ramt af den. What? Jeg ved ikke, hvordan... Så han ved kanten, eller hvad? Nej, det er ikke engang. Han var... Jeg forstår ikke godt. Nå, den... Okay, jeg ramte ikke den i taget. Den ramte boksen siden af. Okay. Der skal jeg altså passe på med at bruge de der balloner. Det er min high ground! Oh. Vi holder en fest for en, så finder vi en. Ja, han er. Ah, okay, så glem den festen. Jeg røg over. Fuck. Ja, jeg ramte ham ikke. Fuck. Han er bag dig den. Det var ikke en shotgun. Hold op! Det var... Der er de kvinde. Det var rigtig akavet, det der. Så umiddelbart, der synes jeg, at det her det er nok klart det fedeste game mode, der har været rigtig længe. Ja, 100%. It's very, very, very nice. Nok. Crack. Hva? Hvordan ramte de der skud, ikke? Ej, han healer. Var det det værre? Jeg er bare lige sådan et epics daily test på, om reboot-vanesene stadigvæk virker. Ja, men det er godt, det lige bliver testet. Ja, nogen skal jo gøre det. Mhm. Han er dukt. Hey, get den ind. Ja. Han har ramt 4 sammen der i gule skin. Okay. Hvordan blev hun af? Hun gik ind i toilettet. Førte det nogen sted hen? Det finder du ud af. Det gjorde det ikke. Fuck, hvor er der noget. Alene der er en... Skud om en bøge på afstand. Der er også en her, der kan tage den trap eller stadigvæk i hvorfor. På afstand, han skal lige stoppe. Ej, de er meget lille her. Han er cracked. Jamen, det er på afstand, han bliver ved med at skyde mig. Han er simpelthen irriterende. Jeg får givet. Jeg slipper. Pas på, vent lige med at heal. Det var ham der. Chok, chok. Ja. Ja, gå ind i hus. Der er en chest. Ja, det var ham der med boon der. I ser mig der. Ja. Very nice. Det er ham, der har været træt med en bue. You bitch! You bitch! Så skal... Hvor er buen der? Der! Jeg ved ikke, hvorfor jeg har sådan en halv orkest. Nej. Nå, tak. Ja. Ej, hvor irriterende ham der. Ja, det må du nok sige. Han rammer mig 3 gange, vi sådan fejlet med de 2 andre der. Jeg tror, han rammer mig 3 gange med den dumme bue. Wee! Jeg laver bare lige tricks. Trick. Ja, jeg er klar. Fuck, jeg kommer på. Åh, for helvede. Skide godt. Hej. Hej. Det var da lidt voldsomt, det der, synes jeg. Jeg crackede ham i skørt hoved. What? Helikopteren. Mi. Han gør lidt ondt. Det ved ikke, om det hjælper mig selv meget, det der. Nej.
Nej, det gør den ikke. Nej, det gør det ikke overhovedet. Men han skal ned. Det skal han. Han bliver snart med nogle andre. Det er selvfølgelig... Det med det her, det er, når man først er blevet skaldet. Så enten så skal man bruge 15 sekunder for at bruge chok-chok. Ja, nemlig. Altså, man har ikke ligesom så skal man bruge en sløb, men det tager bare en evighed for at man får livet igen. Ja. Det er jeg ikke bare nakker mig selv også. Jamen det er dumt min plan. Altså, ham skulle, jeg skulle bare suicide bombe det. Chok-chok. Pis. Åh, der var chok-chok. Mo kræfter. Minigun, hvis du slår ham, gun. Jeg har ikke så mange skud i den der. Bada bada. Bam bam bam. Det kunne også gå rigtig galt, men det gjorde det ikke. En mere? Var der ikke en? Nede også? Eller oppe før? Jo, det var ham, der hoppede ned. Wow, der tog damage. Okay, Hvor lander jeg lige over kanten? Det gjorde jeg også, så det er fedt. Yeah, she did. Hvor kommer vi? Dead. Der er flere. Ja, please lige have mat. Wait. Ja, lige nu. Okay. Det forstod jeg ikke helt noget af det der. Skide godt. Ja. Åh, den var på. Svær nok. Åh oh shit, det har vi ikke lige. Cracket den ene. Cracket den anden. Nukket den ene. Okay, så du skal egentlig bare ikke bruge mere eller noget. Det er ikke. Fucking useless. Fuck dig. Ja, okay, du har styr på det, hvis det er fint nok. Se, kom så. Kæmpe tryhard. Jeg gjorde alle natter i den match, der føler jeg. Crack den, knocket. Nice. Crack. Fuck, han er en tryhard. God damn. Han lå. Fuck. Hej. Hej. Uha. Åh, gud, der var en derinde. What? What? Luenga. What the fuck? Det er ikke godt, der er flere. Nej, det er også det. Fuck, okay. Oh my god. Tungen på det her backbang ser sjovt ud, når man sådan bevæger sig i luften. Lame. Yes. Jeg ved ikke, har de ikke noget med, at de kan have mat til det her? Jo. Ej, hvor laver hun mig? Dammit. Hej. Hej. Jeg tror, det er min knockdag igen. Ja, yeah, måske lidt. Måske. Er folk herinde? Ja. Prøv måske at stikke en. Det gør også. Er nok ham. Wow. Han er bare psykose-laser. Det kan jeg se. Det er de bevæger ikke så. Og de skyder de ikke, når de er imod hinanden. Nice. Hun er også psykose-laser den anden. Der er en nedunder dig. Hun er nok til hende derovre også. What the fuck? Hun er low. Nice. Oh. Epic. Vi test noget, så hvis det er dør lige med. Så revive jeg dig ikke. Okay. Det er fordi, hvis man gør det i en busk, så tager man fall damage. Så tænker jeg, om det også fungerer sådan i kornet. Det er rart lige at vide. Du må ikke kunne. Hov, hvad til den der? Hvad skulle den væk? Ja, det var mig, der lige kludte mig i ansigtet og hurtigt ville trykke på min mus, kom til at have fede fingre. Okay. Hey, come on! Jeg kom. Nå, hej. Hej. Der er en, der der blev også vist. What? Jeg ved ikke, hvor de rammer mig fra, men det gør kraft i mund. Stormet fejrer ham der, for han synes, han skal bruge noget. Han ramte 100. Wonder. Den anden også ramte 100. Jeg ved ikke lige, hvad vi snakker om. Nok. Timing.
Open up! Vil du time den igen? Gør vi det? Nej, jeg førstede bare. Ah, okay. Nå, jeg okay, jeg troede, det ville jeg ramme den også. Jeg kaster bare lidt med, så må lige se. Det går over det er ret træls mod hende, det der. Det var det. Okay. Åh, det er også træls at dø til en dinosaur. Ja. Kæmpe farligt dinosaur. Triceratops. Ja, det er det. Ja. Ja, men. Ja. Det er faktisk ret. I know my dinosaurs. Ja, det er nice. Det er ikke en Diplodocus. What? Og så den der meme med L.A. Min high ground. Min high ground. Hvor er han henne? Med under mig. Nå, men han er der. Is the build on me? Oh, keep after first, eller hvad? Yep. Jeg klarer med. Der er en bærs. Wow. Han danser. Han ven. Han danser også. Han er møg. Wait. Hvad triller du rundt der? Jeg ved ikke, hvordan den ramte mig, den der. Han død. Godt. Ja, min SMG er ikke lige det optimale. Nej. Ej. Hvor fanden er du helt derovre? Don down to my far. Yoink. Fuck that. Ej, du var showing mig et par gange i dag, så tænker jeg nu. Men det var det, så jeg ramte ham én gang, han tog død. Nå, jeg skal finde mig en ny teammate, kan jeg finde. Hallo. Du er lidt joinker. Jamen, det har du sgu da også været. Jamen, jeg må godt. Nå, okay. Du ved godt, der er forskel på, hvad en dreng og en pige. Det er faktisk rent nok. Og hvad man må. Det er rigtigt. Jeg tager lige droppet her. Ja. Må jeg godt det? Nej, men ja. Okay, tak. Nej. Okay, jeg kan se lige nogen mand der om. En AG mand. Åh, det gør han. Hvor er det dig? Det er mig. Wait, det er mig. Wait. Whoa. Oh. Knocked. Ja, jeg har ret cracked. Nu cracker han lige. Hvad kan du ikke heal? Jeg har ret til point. Ching. Jeg ramte en. Ja, vi har ramt en. Hold dig, oh fuck. Jeg tog det lidt længere tid, end skulle det. Ja, han byggede meget. Snak om. Yes. Kan jeg gå til at hive? Nu får du lidt væk, hvis det er. Åh, 24 challenge. Så er det mærke, at han begynder at have mig sprængt til lort. For fucking eller hvad? Nej, han kom væk fra den der. Okay, du nok. Han er virkelig, han har 20 HP eller sådan noget. Ja. Ja. Nice. Hey. Very nice. Åh, jeg er trist, at jeg kan spille det her game mode mere, når jeg er på ferie. Ja. Også hvis der kommer biler lige lidt. Ja, yeah, dårlig timing. Ja. Yeah. Og så når du kommer hjem, skal jeg måske afsted på ferie. Ja, yeah, sidst jeg var på ferie, der var det der robot-event.
Det var på dagen, og så jeg så på min telefon med... Det gør jeg, ja. Der var jeg i Aarhus, kan jeg huske. Ja, det var dårlig timing i ferien engang. Ja. Ja.